Yes. Hej, jeg hedder René, og jeg er den danske discgolfgut. Jeg er på Fyn i den her uge, og så tænkte jeg, at det var en dejlig lejlighed til lige at køre ned til Lærkedal. En god gammel kending af mig i hvert fald. Jeg har været hernede nogle gange før. Første gang tilbage i 2014, da jeg selv startede med at spille discgolf. Og fordi hullerne er sådan lidt relativt korte, så er der ikke nogen grund til at have den store taske med herude i dag. Der er ikke nogen grund til at have... jeg tager en driver eller to med, lige til de lange huller, der er herude. Men ellers så er der nogle ret korte huller, hvor man klarer sig fint med en midrange og en putter og noget, ikke? Det lufter en lille bitte smule i dag, så jeg tror, jeg tager min Truth med, og så tager jeg min Core. Hvis jeg kan få dem op af tasken. Min Truth og min Core. Jeg tager min Harp og min Mercy med. Og så tænker jeg, at jeg tager min Valkyrie. Og så skal jeg også lige ud og prøve at kaste med den her nye Burst Fury. Så det er det, jeg tager med ud i dag. Og jeg skal jo også lige sige, at man parkerer op. Der er en parkeringsplads her, som er dedikeret til discgolfere og andre gæster. Der er en cykelsti herude blandt andet, og nogle vandrestier, man kan gå i. Nogle af banen der ligger nogle huller herovre bagved. Man kan måske se en kurv lige hernede til venstre for mig. Og der står en lige hernede bagved også. Der står nummer 7 blandt andet. Så man skal parkere op på parkeringspladsen heroppe, og så er hul nummer 1 lige hernede bagved. Området er ejet af Naturstyrelsen, mens selve den lejrskole, der ligger herovre bagved, er ejet af Trante Mølle. Trante Mølle. Banen har en lille 9-hullersbane. Det korteste hul er 43 meter, det længste er 86. Hul nummer 1 er lige bagved mig herovre. Der bliver slået græs hernede en gang imellem, det er noget møllen sørger for. Jeg kan se lige i øjeblikket, der er der lidt græs og lidt brændenælder her. Men må ikke det går. Hul nummer 1. Ifølge UDisc kunne det være 56 meter. Det er selvfølgelig lidt svært at vide, når vi ikke kan finde tipen helt præcis. Men jeg tror bare, jeg kaster ud herfra. Kurven står som sagt lige hernede. Lige herovre til højre for. Det man skal være opmærksom på, det er, hvis man kommer til at griplocke lidt, så er der en sø herovre i højre side, så man kan risikere at komme ind. Den går helt op til træerne herovre, så det skal man lige være opmærksom på selvfølgelig. Så er vi i gang. Så er vi på hul 2. Som ifølge UDisc kunne være 46 meter. Kurven står lige heroppe under det grønne træ. Og alt er virkelig vokset op hernede. Der står brændenælder både til højre og venstre herude. Så man skal virkelig passe på ikke at ryge roughen op. Så lad os se om man kan få den her lagt op til kurven. Eller man skal i brændenælderne over til venstre. Jeg forudser det der brændenælder. Lad os se. Man kan også griplock. Kør den over at trække til højre. Det er en tricky tur.
Hul 3. Hullet er 57 meter langt. Det er en af de huller på banen, hvor man skal kaste noget op ad bakke. Der er måske 6-7 meters positiv elevation, man skal op af. Hullet, koen står oppe i skoven heroppe. På U-disk kan den tegne som, at man skal lidt til venstre. Altså stien går lidt til venstre, men koen står til højre for stien op, så vidt det muligt. Det gælder om, det er at ramme hullet, ramme opshottet, og så få den i koen. Jeg har ikke distance til at komme helt derop. Lad os se, hvad vi kan få ud af det. Så først når man kommer herop, man rent faktisk kan se koen op. Man skal være lidt opmærksom på, om der måske er nogen herude eller ej. Der er nogle cykelstier herude, som højst sandsynligt var brugt af mountainbikere. Så dem skal man selvfølgelig lige holde øje med. Snakke lidt om kurven. Kom, tag dig på. Det man nemlig kan se her, det er jo en af de gode gamle kurve i Danmark. Det er simpelthen nogen, der er lavet i Danmark. Johansens Maskinfabrik. Det er også dem, der lavede kurvene til de gamle kurve til Fredtoften. I hvert fald nogle af dem. Jeg ved ikke om alle 18. Men de første 9 var vist i hvert fald lavet der. Så gammel kending, holder meget fint. Hul 4, det er sådan en af de huller, hvor man føler, at man måske kan få lov til at give lidt los. I hvert fald for sådan en som mig, der ikke kan kaste langt. Men kaster T-padden lidt herovre bagfra. Jeg er gået lidt frem på bakken her for at overhovedet kunne se kurven. Man kaster faktisk i princippet blindt derned til. Og den pæl, man måske lige nøjagtigt kan ende på videoen her i højre side, det er T-pælen til hul nummer 5. Det er den eneste T-pæl, jeg har set indtil videre af de huller, jeg har spillet her nu i dag. Det er selvfølgelig klart, at der ikke er så mange mennesker herude, men er der nu nogen herude at spille, så skal man selvfølgelig ikke lige kaste, når der står nogen nede på tien. Jeg tror faktisk, vi lader kameraet stå her, fordi at, så kan du jo følge med i, hvordan mit kast det går. Jeg tror, det bliver en truth, jeg kaster ned her, og så ser vi, hvordan det går. Oh no. Den er dybt i lorten. Der er muligvis vand dernede. Der er andre, der har været derinde også. Den gode nyhed er, at heldigvis ikke er masser af vand derinde. Hul 5, det skulle være banens længste hul det her. 86 meter, lige heroppe til venstre for mig. Ja. Man står på den her bunden af den her bakke her, hvor kurve nummer 4 står lige her bagved. Der er ikke umiddelbart noget, man skal være opmærksom på her. Det er bare at kaste den ud til højre og lade den hænge ind, hvis man har arm til det. Jeg forsøger bare at lade være med at ryge alt for meget til venstre, så lad os se på det. Det skal siges også, at tiene herude, altså T-pælen står lige her til højre for mig. De steder, hvor der er T-pæl tilbage, der er ikke nogen sten i jorden, så man står sådan set egentlig bare, hvor man har lyst til i forhold til T-pælen. Jeg kan se umiddelbart her på nummer 5, der står man til højre for. Det er i hvert fald her, der er mest frit, og der står man også lidt op ad bakken, og så det vil være fint. Sorry, it's DJ.
they ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Selvfølgelig skal man tage en bogey på super dejligt åbent let hul, ikke? Hul nummer 6, 45 meter. Igen lidt ned ad bakke. Ned ad bakke på den anden side af den her lille bakkekamp, der går mellem hullerne. Men ja, koen står lige hernede her lige nede bag ved mig. Jeg har vinden i ryggen. Det man skal være opmærksom på, det er der selvfølgelig igen er brandnælder overalt. Den mørke stribe man kan se hernede til venstre, det er brandnælder. Der er brandnælder bag ved koen også, måske 5 meter bagved. Græsset er relativt højt. Terrænet er sådan lidt, det er lidt træls at gå i for en, der måske ikke har så gode knæ og ankler. Men det er til at overkomme. Jeg tror, jeg gør det, jeg tager en harp forhånd, så jeg er sikker på, at den kommer tilbage og eventuelt i hvert fald ligger kort. Det ligger i hvert fald kort. Hul 7, 61 meter. Her skal man være opmærksom på, at der er blevet lavet sådan en bord-bænke-sæt hyggehjørne nede bag ved koen. Det er meget fedt, det er der. Det er meget fedt at sidde der og kigge på folk, der spiller discgolf. Bare lidt ærgerligt, hvis man lige får en midrange i grillen, ikke? Det er lidt længere end det foregående hul. Vi har stadigvæk vind i ryggen, så jeg tror, jeg tager min core, og så man bare prøver at lave en forsigtig baghånd dernede af, og så se, hvad der skal. Der er selvfølgelig brandnælder alle steder nede bagved dernede også. Okay, grip lock. Det var heldigt, den tog en gren derovre. Ellers så var den røget ned i brandnælder. Hul 8, 43 meter op ad bakken her. Man kan måske lige nøjagtigt ane silhuetten af koen herinde. Det er en original T-pæl. Ligger i meget sørgelig forfatning det her ved siden af. Jeg ser, om jeg kan kaste den kort op. Det man skal være opmærksom på her i skoven her omkring Lærkedal. Blandt andet over på hul 3 derovre. Igen her på hul 8. Man skal være opmærksom på, at der er mountainbikespor herude, som krydser lidt igennem området. Man kan se det blå flag, der er lige her på jorden bag koen, indikerer, at der går en sti lige her. Der er et skilt. Skiltet herovre bagved indikerer, at det er den vej, de kører. Man passerer nogle skilte nede ved foden af bakken hernede også. Og sporet går lige herinde. Man kan se, at sporene går lige herinde i skoven herinde og krydser rimelig godt og tilbage, frem og tilbage. Hul nummer 9. Banens sidste hul. Det er 63 meter langt, man skal kaste. Lige ned ad den her sti her. Og så står koen lige inde til venstre. Det skulle være forholdsvis let. Og det man jo så selvfølgelig skal være opmærksom på, det er, at når man kommer tættere på koen op, så ser det ud som om der er noget ministrømmer, der indikerer, at der er et mountainbikespor derovre bagved. Så vær lige ops på, om der er nogen, der rent faktisk ligger og cykler rundt herinde, så vi ikke lige kommer i kampolage med dem. Herude til højre er der en mark. Der er ikke umiddelbart noget OB herude. Men der er en mark herude, som det selvfølgelig er lidt træls at komme ud på, hvis man får et grip lock eller rammer et træ og ryger ud. Dernede til højre for mig kan man se resterne af den gamle T-pæl. Den står der stadigvæk. Jeg tror, den bare er lænet op af et træ, der har stået lidt længere ude på vejen. Men hul nummer 9. Det vil være fedt med nogle nye T-pæl eller noget. Her der bliver det den slidte Valkyrie igen. Meget fint ud, men jeg ved godt, det er for kort. Jeg skippede rent faktisk ind på mountainbikesporet, som løber lige her.
Det var så 9 hurtige huller her på Lærkedal. Alt i alt, jeg synes det er meget fint. Det er en meget hyggelig lille bane. Det er et meget smukt område herude. Med mange fluer. Og det er lidt ærgerligt, at selve discgolfbanen hernede er lidt misligeholdt på den måde, at fairwaysene er godt nok nogle steder, hvor der bliver klippet. Men kommer man bare lidt ud i roughen, så er de høje nogle steder, brandnælderne. Og der er ikke nogen markeringer af T-pælene længere. Man er nødt til at have U-disc af dem, og så er man nødt til ligesom at sjusse sig lidt frem til, hvor man skal stå henne. Det betyder selvfølgelig ikke så super meget, fordi casual-spillere der nok ofte vil tage herned. Det er sådan en bane, hvor de fleste vil kunne tage herned med en putter og en midrange og få rigtig meget ud af det. Der er en lille bitte smule elevation her. Der er et par huller, hvor man skal kaste op ad bakke. Der er nogle huller, hvor man skal kaste ned ad bakke. Der er lidt vind i spil ude på de åbne huller herude. Ude på hul 5, 6 og 7. 4'eren også. Så der er en lille smule udfordring også. Det er ikke bare en flad parkbane med de her korthuller. Det der er lidt ærgerligt her, det er, når man slutter her på hul 9, så skal man tilbage af fairwayen imod kasteretningen. Så er man nu herude en dag. Altså, jeg har aldrig set andre discgolfere herude end mig, skal det så lige siges. Men man kan jo risikere, at der rent faktisk er nogen herude. Så er man nødt til at gå imod dem. Det der kunne være fedt, det var, hvis man så her den her brede sti, der er her bag ved mig, eller det her brede åbne bælte, der er her bag ved mig. Det kunne være fedt, hvis man kunne lave et 10. hul ned ad bakken her. Jeg ved, nede for foden af bakken, der kommer man ned til kanten af et engareal, hvor der går en sti, der går op til Tisted til hul nummer 8. Man skal have noget ordentligt fodtøj med. Er det bare lidt fugtigt, altså er græsset lidt fugtigt, så får man våde fødder, fordi græsset er lidt højt hister her. Og ja, men ellers så kan man godt få en hyggelig dag ud af det. Også selvom banen er lidt rough. Så, men videre til næste video.